Hej, hej. Så de er jer, der er dukket op. Jeg venter lige lidt til, eller jeg venter lige til klokken, den er helt, før jeg starter. Jeg håber, I kan høre mig. Der var en af jer, der lige kunne, hvis I kan finde den der chat-funktion i det her kontrolpanel, som gerne skulle være i højre side af jeres skærm. Så kan I måske lige skrive, om I kan høre mig. Tak for det. Og til de nye, der lige er kommet ind nu her. Jeg venter lige til klokken den er helt, før jeg lige starter. Så blev den sørme 10 på mit ur. Så går jeg så småt i gang, så kommer der nok lige lidt dryssende også, men det er helt ok. Velkommen til først og fremmest dagens webinar. Inden vi lige sådan går helt i gang, så vil jeg bare lige ganske kort lige præsentere til den her platform, vi bruger. Jeg ved, der er nogle nye folk med i dag, som måske er med for første gang, så jeg tænkte, det var passende. I skulle gerne have sådan et kontrolpanel her i højre side af jeres skærm, når I ser med nu her. Og hvis den er i vejen, så kan I altså bare lige trykke på knappen her for at skjule den. Og I kan også trykke på den samme knap igen for at få den frem. Så kan I måske bedre, hvis I skjuler den, se hele skærmen. Og hvis I har brug for at stille nogle spørgsmål undervejs, så gør I bare det. Der kan I bruge den her chat-funktion. Eller questions hedder fanen. Så det er bare at skrive ind. I kan desværre ikke unmute jer selv og stille spørgsmål med tale, så det må blive på skrift. Men jeg skal nok forsøge at læse dem op og se, om ikke jeg kan svare på dem også. Om det lige bliver løbende undervejs, det ved jeg ikke lige. Det kan også være, at jeg tager dem til sidst. Det ser vi lige, hvordan det går. Og så er I, de fleste af jer er jo med nu her i dag, fordi I har set formentlig den mail, jeg har sendt ud, eller hvad hedder det, vores posts på LinkedIn omkring vores sommerkampagnetilbud her.
om 2D-plate-programmet. Det er jo sådan en 2D-plate, er jo en light-udgave af 5-design, vores store 3D-Final Element-program, som egentlig bare, det er egentlig grundlæggende, at det er det samme brugerflade, mere eller mindre. Den er bare begrænset lidt. Der er lidt færre knapper at forholde sig til. Det er lidt nemmere for nye brugere især at komme i gang med det. Der er jo altså mulighed for nu her at prøve programmet ganske gratis i 2 måneder, og så kan man jo altså vælge efterfølgende at benytte sig af den her kampagnepris, hvor vi giver 35% rabat, er det faktisk. Jeg ved godt, der står 30% her. Det startede med 30%, men så synes jeg, 9,99, det var sådan et godt tal. Så endte det på det, og det passer sådan cirka med 35% rabat. Så det er lidt noget råd, men sådan er det nu. Men det kan man altså benytte sig af efter de her 2 måneder også. Det er helt okay. Så meningen er, at man kan få en licens nu her og bruge den hen over sommeren et par måneder frem, og så derefter så kan vi lave en aftale på det på 9,99 per måned. Det første år, det er sådan nogle årlige abonnementer, vi sælger. Så det er altså gældende det første år, så man altså over i at betale normalprisen herefter, hvis man ligesom vælger at fortsætte med det. Jeg synes egentlig, at 2D-plate-programmet har sin berettigelse især til dem, der selvfølgelig er helt nye. Det er en rigtig god måde at komme i gang med et 5-program. Hvis ikke man er vant til at bruge 5-design eller 5-programmer i det hele taget, så er det her det er meget, meget simpelt, fordi det er så relativt begrænset, det du kan. Så er der ikke helt så meget forhold til, eller helt så meget at tage hensyn til i det program, som hvis man kører den større 3D-udgave. Men jeg synes, det er en god måde at komme i gang med det på, sådan ligesom, så man ikke skal sidde med det hele 3D-programmet med det samme, men altså ligesom får en blød opstart. Og vi kan selvfølgelig altid lave en opgradering, hvis det er, at man har, tager sådan en 2D-plate-licens her, så kan vi jo altid opgradere det til lidt 3D, hvis man gerne vil opgradere til det. Det er ikke noget problem. Men jeg synes også, at det faktisk også har sin berettigelse, selve programmet her, til jer, der måske i forvejen har 3D Structure, altså den store udgave. Men hvis I er flere, der deler den licens på jeres kontor, så kan det godt være en fordel at have 2D Plate også ved siden af. Hvis man nu har, lad os sige, man har et projekt med en større bygning, hvor du skal ind og regne dækkende i etageadskillelserne, og skulle måske regne armeringen og så videre deri. Så kan man faktisk eksportere fra sin 3D-model bare en dækskive over i 2D-programmet, og så kan du åbne dit 2D-program, og så sidde og lave din beregning af armeringen og så videre i dækskiven, bare kun i det program, og så har du kun fokus på selve dækskiven. Så det kunne godt være en fordel, fordi så frigør man ligesom en licens til det større program til ens kollegaer ved at sidde og lave sin dæk eftervisning eller analyser her i 2D-plate-programmet. Så det er også en mulighed, og det går selvfølgelig også den anden vej. Man kan også tage en plade, man har lavet i 2D-plate, og smide over i sit 3D-program. Så det går begge veje der. Så det var sådan lige en kort intro til selve tilbuddet her og den kampagne, vi kører nu. Jeg ved, der er nogen af jer, der har skrevet til mig, at det har bøvlet lidt med at få en prøvelicens til det. Jeg ved ikke, om der er andre, der har haft det problem. Hvis det er, så bare skriv til mig. I kan også skrive bare her i questions-fanen, at I godt kunne tænke en trial efterfølgende, så skal jeg nok sende en til jer sammen med det her officielle tilbud også. Og ellers så send mig en mail eller ring til mig eller et eller andet, så finder vi ud af det, så skal jeg nok få skudt en trial licens afsted. Det var vist det, jeg lige havde at sige om det. Prøv lige at lukke den mail her. Så tager vi lige og kigger på kommandocenteret til 5design, som er det her. Det er her, hvor man starter sin program, og det kan man selvfølgelig at gøre. 3D Structure, det er som den har jeg lige nævnt et par gange, det er ligesom det store 3D-program, og den starter man heroppe. Og så har vi pladeprogrammet her. Og jeg kalder det 2D-plate. Det har vi kaldt det tidligere også. Nu hedder det egentlig bare plate herinde. Det er fuldstændig det samme. Der er ikke nogen forskel. Grunden til, at vi kalder det 2D, og det vil I se, det, vi opererer faktisk i et 3D-system alligevel. Ser stadig med. Men
Ja, det er jo min skærm, der lige slukkede lige kort. Men hvad hedder det? Ja, vi opererer faktisk stadigvæk i 3D-koordinatsystem her i programmet. Men selve programmet og hvad kan man sige, analysedelen deri er begrænset til, at man kun kan regne på dæk i et plan. Og derfor så bliver det 2D. Der er heller ikke noget malkraft i dækket her i 2D-plate. Så det, vi snakker bøjning og vi snakker forskydning, ikke også, når vi laver vores analyser her. Nogle af de andre programmer, der er SteelJoin, som også er et tillægsprogram, man kan købe til at regne stålsamlinger. Det er både et program, man kan trykke på her og åbne, og så kan man tage nogle snitkræfter ind i en stålsamling og regne på den. Men det snakker også sammen med den fulde udgave af FM Design 3D Structure heroppe. Så har man en 3D-model, så kan man altså gå ind og definere stålsamlinger i de punkter, hvor man har stålbjælker og søjler, der mødes. Og regne det selvfølgelig på baggrund af de snitkræfter, der er fundet her. Så er der noget, der hedder Section Editor og Parametric Model, der følger med, når man køber en grundlicens til enten den ene eller den anden her. Section Editor, der kan du sidde og hvad hedder det, og definere et vilkårligt tværsnit, og så regne på tværsnitskonstanterne for det. Og du kan også implementere det til biblioteket, så du kan åbne det i modellerne. Og Parametric Model er sådan et værktøj, der ligger her, hvor man kan gå ind, og det følger jo også med, når man køber en grundlicens, hvor man kan gå ind og definere skabelonmodeller, vil jeg næsten kalde det. Altså, det kunne være en stålhal, for eksempel. Hvis man laver mange af dem, så kunne man lave en skabelon for, at den skal se ud på en bestemt måde, men så kan man gå ind og give nogle parametre, så sige, at jeg vil godt kunne skrue på taghældningen, eller bredden af bygningen, eller et eller andet. Og så bygger programmet egentlig, næste gang du så skal bruge det selv, din model af din stålhal op på baggrund af de valg, du så har, eller input, du så har givet den. Men det skal vi slet ikke kigge på i dag. Nu handler det om Plate-programmet, så det åbner jeg lige en gang. Og FemDesign snakker jo sammen med en masse forskellige CAD-programmer, og hvad hedder det, tegneprogrammer, AutoCAD, Revit, Tekla, hvad hedder de andet der, ArchiCAD også, og der er også nogle andre. I det hele taget understøtter den jo IFC, og hvad de ellers hedder, de her SAF, er der også et format, der hedder. Så man kan importere sine modeller. Til 2D-programmet, som vi skal kigge på i dag, der vil jeg importere en DVG-tegning, en 2D-DVG-tegning, lavet i AutoCAD, så jeg har lavet sådan en her, og jeg lige har kaldt Plate-DVG. Og det er meget, meget simpelt, når man skal importere den. Jeg tager egentlig bare lige ved den og trækker den ind i programmet. Og hvis den lige åbner her, så skal jeg så bare fortælle den her, hvad en enhed i tegneprogrammet svarer til. Og det siger så, det er så millimeter, har jeg tegnet det samme. OK. Så får jeg så nogle streger, som jeg i bund og grund godt kunne have tegnet direkte her i programmet. Der ligger et værktøj herovre, der hedder Line, og der kunne jeg egentlig lige så godt sidde og tegne nogle streger og lave mig en eller anden geometri for min plade. Det er simpelthen det samme. Hvis man nu er mere færm til at sidde og bruge AutoCAD til at lave det, så kan man også gøre det på den her måde. Men jeg skal stadig lave en plade ud af det her. Og alt det her modellering af selve plade og understøtning og så videre, det foregår heroppe i den første fane, structure. Og der kan man sige, at det er grundlæggende det her workflow, vi bruger her i programmet. Vi starter i fanen op til venstre og bevæger os stille og roligt igennem fra venstre mod højre. Og så når vi til vejs ende på et tidspunkt. Og under structure her, der har jeg nogle forskellige knapper. Jeg har noget akser, jeg kan lægge ind, hvis jeg vil det. Det kunne godt være en fordel, som man har sine altså modullinjer at tegne ud fra. Og så har jeg, jeg kan lægge en bjælke ind, jeg kan lægge en søjle ind. Det her, det vil jeg ikke snakke om. Og jeg kan modellere en plade og en væg. Og så er der forskellige understøtninger herovre. Men det her med, at jeg kan lave en søjle og en bjælke og en væg, er faktisk, når vi er i 2D, plate-programmet, kun for at kunne angive det som understøtninger til min plade. Og det vil jeg også komme til at se, og det har sine fordele, det skal jeg nok snakke mere om. Så nu starter jeg med at lave min plade, jeg trykker på pladen, og
trykker så på den store knap her, det er altid default settings, den store knap, I ser på her. Trykker på den, og så får jeg nogle indstillinger. Jeg skal lige have flyttet det her vindue her. Sådan der. Så har I forskellige indstillinger herinde. I kan for eksempel skifte eller ændre på bladetykkelsen. Sætte noget med noget ekscentricitet. Det er ikke så relevant, fordi vi igen ikke har normal kraft her. Så det, kan man sige, det er mere relevant til, når vi er over i 3D-programmet. Man kan også dreje på hovedakserne, hvis man vil det. Og så kan vi vælge materialet her. Og der er selvfølgelig i biblioteket de mest gængse materialer. Og ellers trykker jeg så bare på New og laver jeres eget med de parametre, I nu synes, der skal være, hvis der lige er en, der ikke er på listen. Så er der nogle sikkerheder, man kan sætte på herover. Og jeg har valgt, det ved jeg sgu ikke lige, om I var opmærksom på, jeg har valgt det danske nationale annex, da jeg åbnede programmet. Så det er de værdier, vi vil bruge, og trykker jeg på den her, så kan jeg ligesom vælge, er det her in situ, eller er det prefabrikeret, og hvilken kontrolklasse har vi med at gøre her. Sådan der. Og så kommer vi til noget krybning og svind hernede, og i første omgang vil jeg ikke sætte den på, nu slukker jeg lys, så jeg må også. I første omgang, så sætter jeg det ikke lige på, så kører vi den lige igennem uden, og så ser vi lige, hvordan det bliver, og så prøver vi at sætte det på bagefter. Det herinde, det er noget lidt mere teknisk, hvor man kan ændre på stivhedsmatrisen. Så medmindre man virkelig har et brændende ønske om at gøre det, så lader man bare det her være, og så gør man ikke noget forkert. Når jeg så skal lave min plade her, så er det en fordel nu, når jeg har mine streger her, så kan jeg egentlig vælge heroppe den her knap, der hedder Pick Lines. Og så højreklikker jeg bare på en af linjerne, så får jeg tegnet hele ydergeometrien af min plade. Så har jeg lavet et hul her for at lige illustrere, at det kan man også. Og i øvrigt den her lidt sjove geometri, det er jo også bare for at illustrere, at man kan lave en fuldstændig vilkårlig geometri. Man er altså ikke bundet af noget som helst, man kan lave alt det, man vil. Men jeg laver også lige et hul, så jeg vælger Hole. Og igen, nu har jeg jo linjerne, så kan jeg bruge den her, der hedder Pick Lines. Det gør det altså noget nemmere. Vælger jeg pladen og vælger linjen, så har jeg lavet et hul i min plade. Yes. Se, jeg kan godt dreje her. Så I kan faktisk godt se, vi ligger nu i et plan her. Men det er sådan set en 3D-model. Og det vil man også kunne se, når jeg nu begynder at sætte understøtninger på. Jeg har markeret her nogle steder, hvor jeg vil indsætte nogle søjler. Og så vil jeg også bruge nogle vægge som understøtninger. Og jeg kunne også sagtens vælge at bare bruge point support som en søjleunderstøtning og line support som en vægunderstøtning. Men det har altså den helt klare fordel, hvis man at bruge væggen og søjlerne, fordi der kan man få et altså vælge det tværsnit, der rent faktisk er. Og det hjælper altså en hel del, når vi skal snakke gennemlokning. Når vi skal kigge på, hvordan meshet bliver lavet, og hvordan man bruger nogle værktøjer til sådan et mesh til at bruge noget, der hedder peak smoothing, fordi når man har noget, der er uendeligt tyndt, altså en punktunderstøtning, som jo egentlig bare er et punkt, så i sådan fem program, så vil spændingerne de vil ligesom gå mod uendeligt. Og det duer selvfølgelig ikke, så man aldrig får noget til at holde. Derfor så er der nogle værktøjer, der hedder noget, der hedder peak smoothing i programmet, hvor den ligesom går ind og glatter de peak værdier lidt ud, således at man har en chance for også at komme i mål med sin beregning. Og i beregningen af, hvor stort et område den må glatte de her spændinger ud over, der er der sådan en formel, at man kan se ind i indstillinger. Men der indgår tværsnittet også. Og det vil sige, at du får et større område, du kan glatte det ud over, hvis du rent faktisk bruger en søjle og giver den et tværsnit. Så nu vælger jeg søjle her, siger, at jeg vil placere mine søjler under mit dæk. Igen, default settings her. Det her, det ser en lille smule anderledes ud, end det gør inde i 3D-modellen. For jer, der måtte være vant til at se det. Fordi her under general-fanen, der skal jeg altså vælge, hvordan den her søjle den er understøttet. Det skal man ikke normalt.
Så her siger jeg, at den er hinged, som i charnier, og det er den både for oven, og det er den for neden, og det er den også i begge retninger. Mit tværsnit her har jeg jo igen mange forskellige tværsnit, jeg vil kunne vælge imellem. Jeg har valgt at tegne på min tegning her et firkantet 200x200 betontværsnit, og vælger selvfølgelig et betonmateriale her også. Og så kan jeg egentlig bare gå ind og sætte det her ind. Nu har jeg jo med på min AutoCAD-tegning markeret, hvor de skal stå, så det er jo meget, meget nemt. Sådan der. Men den her, den vælter jo. Nu er der jo charnier i både top og bund af mine søjler, så det er jo ikke stabilt, så jeg bruger også lige nogle vægge til at understøtte, og det er lidt det samme. Igen her, der går jeg ind og så siger, hvordan er den understøttet? Jamen vi siger igen, det er charnier, og jeg vil placere væggen neden under mit dæk her. Og vælger så også igen et betonmateriale her. Og her kan jeg med fordel bruge den her knap herovre, der hedder Line by Selection. Så kan jeg egentlig, hvis jeg ligesom lige tager musen henover her, så kan vi se, at den lyser op. Så er det den linje, jeg vælger, og så højreklikker jeg på musen, så får jeg en væg langs hele den linje der. Sådan der. Så skulle den være stabil. Og igen nu, for jer, der er vant til at bruge den 3D structure, den fulde udgave, så vil lige tænke, nu skal jeg til at sætte nogle understøtninger ind under min væg og ind under mine søjler. Men det er altså ikke nødvendigt, når vi er her i 2D plate-programmet. Jeg kan faktisk heller ikke gøre det, fordi nu har jeg netop været inde på selve søjlen og væggen og sige, hvordan den er understøttet, både i top og i bund. Så det skal man altså ikke forholde sig sådan til her i 2D-plate-programmet, der er det lidt mere simpelt. Og det var sådan set det, jeg havde tænkt mig at lave her i første omgang ind i Structure, så nu går jeg over i Loads og vil oprette nogle laster. Den første knap her, den hedder Load Cases, det er altså et karakteristisk lasttilfælde, så nu laver jeg lige en egen last her, og så tænker jeg, at vi laver en nyttelast også. Og på egenlasten, der vælger jeg den type, der hedder plus structural deadload, fordi så får jeg egenlasten med af selve dækket. Det her over, det relaterer sig til trænormen. Det er ikke nødvendigt at forholde sig til delen, når vi regner på beton, så den vil jeg ikke snakke mere om. Så nu har jeg oprettet de to, og så kan vi se herovre fra rullemenuen her, jeg kan vælge her, og så tager jeg lige og vælger min nyttelast, og så siger jeg, nu vil jeg lægge noget last på i mit nyttelast tilfælde. Så der vælger jeg her, jeg har punktlast, jeg har linjelast, og jeg har fladlast, jeg kan arbejde med. Jeg vælger her en fladlast, og siger, det her vil jeg godt have 3 kN per kvadratmeter på over hele pladen, som en jævnt fordelt fladlast. Og der har vi igen et værktøj her, der hedder Pick Existing Region. Gør det meget nemt, fordi så højreklikker jeg bare på pladen, så bliver der automatisk lagt på, således at det passer til kanterne, og de har også, den har skåret hul i lasten også her, til hvor der er hul. Så mangler jeg oprette nogle lastkombinationer, og det gør man herinde i Load Combinations. Her kan vi lave en dominerende egenlast eksempelvis. Og i den, der har vi selvfølgelig egenlast med en faktor 1,2. Typen her, hvis ikke man vælger noget, så står den til U, og det er altså ULS. Så det er også det, vi skal her. Så har vi accidental. Det skal vi bruge, når vi skal regne brand på den her på et tidspunkt også. Og så vi har noget til seismiske laster. Og så har vi SLS-tilfældene. Quasi, permanent, hyppig og karakteristisk. Nu laver jeg lige et brudtilfælde mere. Dominerende nyttelast. Og siger egenlast og nytte er med her. 1,0 på egenlasten og 1,5 på nyttelasten. Og så lad os lave et quasi-permanent SLS-tilfælde også, SQ, med egenlast og nyttelast. Og her kunne man måske sige, at halvdelen af nyttelasten den skal regnes med. Sådan der. Den næste fane, vi så kommer til, den hedder Finite Elements. Og går man herind og trykker på Generate, så kan vi se det mesh-programmet, som standard vil lave, hvis jeg bare kørte min analyse nu her. Og det kan godt være, at standardnettet eller meshet her er fint nok. Så kan man vælge at bare fortsætte med det.
Men det kunne også være, at man synes, det er lidt for groft. Så kan man gøre det, man vælger den her, der hedder Average Surface Element Size. Højreklikker på pladen. Og så kan jeg trykke på den her knap lige for at se, hvor fint eller groft er det lige, den har sat det til nu. Og nu bruger den altså en afstand på 0,6 meter mellem hver knude. Og det sætter jeg lidt ned her til 0,3 i stedet for. Og så kan jeg trykke Generate igen. Vælge pladen, så kan vi se, at nu bliver det meget finere. Og det der, det synes jeg ser meget fint ud. Det er jeg egentlig meget godt tilfreds med. Så jeg går videre og trykker på Analysis. Trykker på Calculate. Og vælger, at jeg vil regne mine lastkombinationer igennem. Og trykker OK. Sådan der. Så får vi nu herover i den her menu herover, der hedder Quick Tools menuen. Hvis nogen af jer ikke lige ved, hvordan man får den frem, nu kan jeg prøve at lukke den, så kan man herop i Window vælge Other Windows og vælge Quick Tools, kommer den her. Og den er faktisk ret fix. Vi har den første knap, vi kigger i her, Layers. Der kan jeg faktisk gå ind og skjule lagene. Det er lidt ligesom med tegneprogrammerne. Jeg kan gå ind og for eksempel søge på Walls her. Hvis nu jeg ikke ønsker at se min væg, jeg vil kun fokusere på mit dæk her, så kunne jeg gøre det på den her måde, og så skriver jeg Columns også, og så kan jeg lige skjule mine søjler. Det kunne også være, at jeg ville have min tegning væk, mit underlag fra AutoCAD. Den ligger heroppe i tegnelag. Og nu ved jeg tilfældigvis, det er den, der hedder DVG0 her, så hvis jeg slukker for den, jamen så forsvinder det. Nu har jeg altså kun min plade at fokusere på. Og det er selvfølgelig bare at trykke på dem igen, hvis man gerne vil have det vist. I resultater herovre, der kan jeg så gå ind og se, efter jeg nu har kørt min beregning, nogle resultater fra mine lastkombinationer. Jeg kan for eksempel gå ind og se, hvordan pladen den deformerer. Der er ikke nogen talværdier på lige nu. Jeg kan placere min mus og holde den stille. Skulle jeg gerne kunne. Et vilkårligt sted, så dukker der tal op her, hvor vi kan se, hvad deformationen er lige præcis i det punkt. Men typisk så er vi interesseret i noget, altså den største værdi. Så det kan man lige gå herop i Automatic Numeric Value, tænd for global max per objekt her. Så får vi en max på 3,18 her. Det er så i dominerende egenlast, og den hedder 5,04 i nytte. Og så tager vi den quasi-permanente, som jo nok vil være der, hvor jeg vil kigge på deformationer. Der har vi så 3,45 nu her. Og det er millimeter. I kan se enheden heroppe. Så kan vi også se reaktionerne under pladen. Det er jo altså de kræfter, der rører i søjlerne også. Hvis der er værdier her, jeg ikke lige føler, eller nogen, jeg mangler, så kan jeg altså bare vælge den her, der hedder Numeric Value ved siden af, og så kan jeg ligesom bare trykke dem frem med højre museknap her, dem jeg nu gerne vil se. Jeg kan selvfølgelig også gå ind og se nogle snitkræfter. Jeg har MX, vi ser de her toppe hen over søjlerne. Jeg kan godt lide at få vist den her som en farvepalette i stedet for, så det kunne se sådan her ud. Lige nu der får jeg igen vist maksimum og minimum værdierne stadigvæk. Man kan, hvis man vil, heroppe i fjernsynsskærmen her, gå ind og skifte den farvepalette her. Vi har lidt forskellige under load her, man kan vælge imellem. Jeg synes jo, og den har I sikkert muligvis set i nogle af vores ting, vi laver på LinkedIn også. Jeg synes, den her den er ret flot. Så vælger jeg den, så skifter det altså farve. Det har ikke nogen betydning sådan, anden det ser anderledes ud. Så det er helt op til en selv, hvad man har lyst til. Men der er selvfølgelig alle snitkræfterne, vi kan se i pladen. Vi kan også se spændinger, sigma x og så videre her, hvis det er det, vi gerne vil kigge på. Og det her, det er alt det, man kan, alle de resultater, man kan se i analysemenuen. Men vi har ikke noget armering i den her plade endnu. Så det, den egentlig gør på det her stadie, det er, at den antager egentlig, at pladen den har et konstant E-modul, der svarer bare til betonens E-modul, og den er urevnet over det hele.
det er antagelsen på det her stadie. Og skal vi videre have taget hensyn til noget revner, så er vi nødt til at have noget armering i, så vi har noget, der kan tage noget træk der, hvor revnerne de opstår. Så derfor så går vi videre her til concrete-fanen. Og her det er lidt misvisende, at vi også har vist bar reinforcement. Det medgiver jeg. Fordi vi kan ikke sidde og med bjælker og søjler her i plate-programmet, så den burde egentlig være skjult. Det er den ikke. Så det er lidt lavt fra 3D-programmet, kan man sige. Men den, vi skal bruge her, det er så netarmeringen. Den hedder shell reinforcement her. Og shell reinforcement longitudinal, er den kaldt. Og vi har også forskydningsarmering, så det er altså nogle dybler, man kunne sætte ned, eller bøjler, til at optage forskydningen i pladen, hvis det er, at det er der er områder, hvor det ikke er tilstrækkeligt med kan man sige, bare betonen til at tage forskydningen. Så det kommer vi også til at gøre, og den sidste, det er gennemlokning, punching, som det hedder på engelsk, som vi også kan, den kan tjekke, om det er tilstrækkeligt hen over søjletoppene uden gennemlokningsarmering, og hvis det ikke er, så kan man lægge gennemlokningsarmering i. Jeg starter med noget netarmering her. Og måden, man gør det her på, det er, at man tager lidt de her faner fra venstre mod højre. Det er ikke dem alle sammen, vi får brug for, men det er en god start. Søjlelængde her. Vi har ikke normalt kraft i pladen i 2D-plateprogrammet, så igen, den er ikke så relevant for os. Så jeg springer den over, og så tager jeg calculation parameters her. Så tager jeg spørgsmålstegnet og vælger pladen. Og så kan vi se her, der vil mit initiale gæt på armering, det vil være, at det er Y-stål, og så vælger jeg så at sige, at det er 8, jeg vil køre med, både i undersiden, som står her, og i oversiden. Så er der en tilladt revnevidde, jeg har defineret til 0,4 her, det kan jeg selvfølgelig også sætte til noget andet, hvis jeg vil det. Og når vi skal til at kigge på brand, så er der også en masse brandindstillinger herinde, vi kan så se brandtiden, standard brandkurve osv., og vi kan også vælge herover om den ene side, den skal være isoleret, eller den skal være helt kold, sammen hernede også. Så der er noget forskelligt, man kan sidde og rode med herind til brandberegningen. Men nu starter vi lige herover. Sådan der. Så det her, det er bare et gæt, som jeg lægger ind, fordi så har programmet en chance for at antage en eller anden indre momentarm, når den skal til at regne på mængden af armering. Og det er egentlig hele formålet med den der, fordi nu kan vi så enten gå videre herover til lynet, som er autodesign, altså hvor den selv, programmet selv lægger armering i, som den mener, det skal gøres, eller vi kan manuelt sidde og putte armering i, som vi nu mener, det skal gøres. Jeg vælger til eksemplet her autodesign, og når man bruger den, så skal man først lige give den lidt data. Vi er her på undersiden, og der vil jeg godt starte med at smide et grundnet i med 8 per 150, og så tillader jeg den, at den kan lægge ekstra armering i, der hvor grundnettet så ikke er nok, kan man sige. Det kan jeg gøre på to måder. Den ene, det er, hvor den har en fast afstand og må vælge mellem forskellige diameter, og den anden, det er, hvor det er en fast diameter og må vælge eller variere på afstanden. Og så kører jeg de samme indstillinger her i over. Så trykker jeg OK på det, eller til det, og vælger udopstegnet og vælger pladen. Og nu kan vi se, at nu har den lagt noget armering i. Vi kan faktisk også se det her. Det er vist på to måder. Det kan godt være en lille smule forvirrende. Det er så, fordi jeg godt kan lide at få vist selve nettet også. Det er en indstilling, jeg har tændt for herinde i display settings her under reinforcement. Det kan jeg så slå fra igen. Og så er det kun vist på den her måde, at når jeg, den var der. Når jeg står her på den her, der hedder underside x-retning, så er det altså det armering, der ligger i underside af pladen og i x-retningen. Så det ligger i den her retning, ligger stængerne, og den her linje her, den indikerer, at det ligger helt op fra toppen her og helt ned til bunden. Og så har vi nogle områder, hvor den har smidt ekstra armering i lokalt, nogle steder, hvor den har vurderet, at det har været nødvendigt. Og der kan vi bladre igennem, vi kan også tage underside y-retningen og se, hvordan det ser ud, og vi har også overside x og y, og hvor der ikke overraskende er lagt ekstra armering i omkring de her søjletoppe. Vi har lidt noget udnyttelse her på 103, og der kan være forskellige årsager til det, og der er en lille smule manuel justering ved det her, når man bruger autodesign alligevel. Men noget vi ikke
endnu har snakket om, det er det her peak smoothing. Så jeg går lige et skridt tilbage til final element, fordi nu når jeg har kørt min beregning her, så kan vi se, at den også har genereret et orange område hen over min søjletoppe. Og det er det, vi kalder peak smoothing. Det er altså, hvor vi tillader, at inden for det orange område her, der glatter den spændingerne ud. Men det kræver altså, at vi har nogle knuder herinde på det her område, som den kan, kan man sige, lægge de spændinger hen på. Og derfor så er der et værktøj her, der hedder Refine, hvor man lige kan vælge de her områder og raffinere det lidt. Hvis nu, altså alternativet, det er jo selvfølgelig at raffinere hele meshet, men det så er det ligesom hele pladen, der bliver meget, meget fin, og så gør det jo bare beregningstiden endnu længere. Nu kan jeg nøjes med at gøre det lokalt hen over søjletoppene. Så får jeg dannet lidt flere knuder herinde, så har jeg lidt nemmere ved at få det til at lykkes. Så jeg kører den lige igen. Nu skal I jo bare stille spørgsmål i questions-fanen, hvis I brænder ind med noget. Og designer lige på ny her. Og så kan vi se, det lykkes stadig ikke. Nu hedder den 104 og 105 i stedet for. Men sådan er det. Og vi kan prøve at kigge lidt på, hvad er det så, der går galt, og hvorfor går det galt. Og det gør vi her i resultatet under den hovedarmering her, hvor vi så har et resultat herinde, der hedder Missing Reinforcement. Nu bemærkede jeg her i menuen her, gør den stor. Vi kan se, at vi har en max udnyttelse på 105. Vi har en udnyttelse for vores armering i undersiden i x-retningen på 99, underside y-retning 83, overside, altså top i x på 104 og top y på 105. Så det er oversidearmeringen, hvor vi er lidt bagefter, kan man sige, eller mangler lidt. Så jeg går ind og kigger på, hvad der mangler, altså missing reinforcement i X top, trykker display, og som vi kan se på den her farveskala, så er det altså alt, hvad der er med rødt, det er ikke så godt. Det her, vi kan se, det er ikke meget, den mangler. Den mangler 37 kvadratmillimeter per meter, det er ikke ret meget armering. Man kan manuelt lige gå ind og ændre lidt her. Det nemmeste vil nok være, at jeg bare gik ind og så sagde, at nu ligger jeg lidt tættere i det her område. Så forsvandt den der. Så har vi en hernede også, der er lidt speciel. Der har den af en eller anden årsag lagt det meget, meget lidt. Der har behovet ikke været særlig stort. Her synes jeg, det nemmeste det er, altså måske lige lave et lidt større område. Så jeg kan lige slette den her. Så lægge noget manuelt i stedet for at sige, at det var 8'ere, og jeg vil godt have dem per 150 med et dæklag på 28. Og så laver jeg bare en firkant i det område, jeg nu lige vurderer, at det her jeg vil have noget ekstra armering. Sådan der. Og her der har vi også lidt, hvor den sådan lige har lidt svært ved at lige finde ud af. Den, der er lidt med, når den smider de her ekstra lag armering ind, at dens initiale gæt på den indre momentarm, som vi startede med at definere herover i calculation parameters, det holder ikke længere, fordi nu har den lagt et ekstra lag armering ind, som ligger lavere, fordi den tager hensyn til dæklaget, og hvor det ligger, sådan at de ikke rammer hinanden, de lag armering, der ligger. Og derfor så kan den godt, da den regnede, have vurderet, at det her det var ok, men da den så skal vise resultatet, og en siger, jeg er muted. Kan det passe? Kan I høre mig? Er der nogen, der lige vil skrive, hvis I kan høre mig? Okay. Der, yes, I kan høre mig. Og det er jeg glad for. Jeg ved ikke lige, Christian, om du kan høre mig igen. Jeg tror, det er Christian hos dig, at problemet ligger. Jeg kører videre i hvert fald. Så her, der skal man lige justere lidt, fordi den kan have vurderet, da den kørte beregningen, at det var ok, men når den så skal vise resultatet, så er det faktisk ikke ok alligevel, fordi nu har den en effektiv, lidt mindre momentarm. Det er jo millimeter, vi snakker om, men det er også derfor, det er så små værdier. Men en måde at fikse det her på, er lige at trække den her en lille smule længere. Sådan der. Og det er jo bare, hvis man er meget glad for, at den kommer til at vise, at vi kommer under 100 her. Altså, ellers så kan man måske være lidt ligeglad med, at der stod 101 eller et eller andet. Men altså, det skal selvfølgelig være i orden. Så nu står der 98 her, og så kan vi lige gøre samme øvelse her på
oversiden. Den der kunne jeg lige lægge lidt tættere eksempelvis, eller jeg kunne vælge en anden størrelse. Det kunne jeg også vælge at gøre herovre. Her kunne man argumentere for, det ved jeg ikke, om I lagde mærke til, da vi var inde i Final Element. Her kunne man argumentere for, fordi det er lige på hjørnet, og der er en væg, der står understøtter lige her. Det her, det er nok noget peak-værdi, der spiller ind, så her kunne man måske også bruge lidt peak-smoothing. Nu vælger jeg bare lige, for vi lige kan komme videre og lægge armeringen lidt tættere. Sådan der. Og så var der også lige her, simpelthen. Så trækker vi lige den her med. Sådan der. Og sådan der. Så nu har jeg maksværdien på minus 4. Det betyder, at når jeg trykker her, så er den altså grøn. Vi har udnyttelser under 100. Alt er godt. Så nu har jeg styr på min hovedarmering i pladen her. Og nu synes jeg faktisk, det kunne være lidt sjovt at gå tilbage og kigge lidt på deformationerne. Fordi der er noget, jeg godt lige vil vise jer. Vi har stadigvæk. Vi tager lige den her. Vi har stadigvæk en deformation på 3,46 i det quasi-permanente tilfælde. Men nu når jeg har lagt armering i, så kan jeg tage højde for, at pladen revner. Fordi det har jeg faktisk ikke gjort endnu. Ikke i min deformationsberegning i hvert fald. Jeg ved ikke, om I bemærket herinde, der står faktisk revnevidde 99% udnyttet og 48% udnyttet. Og hvis vi går herind, så kan vi også se revnevidder i oversiden. Der. Der har vi nogle revner. Vi ser, hvor vi har den største henne. Den har vi her på 0,19. Så der er nogle revner, men vi har stadig ikke i vores analyse taget højde for, at pladen revner, altså i den måde, den finder snitkræfter på. Og det vil sige, at vi har heller ikke taget højde for det i den måde, den bestemmer deformationen på. Så for at gøre det, så skal man her ind i sin load combinations og setup, og så tænde for den her ord, der hedder cr.cracked section analysis. Så det, den her vil gøre nu, når jeg starter beregningen, det er, at den itererer sig. Det vil sige, at den starter med at smide 20% af lasten på pladen. Så ser den, kommer der nogle revner nu. Hvis ikke, så fortsætter den med 20% mere. Hvis der kommer, eller når der så kommer en revne, så starter den egentlig forfra. Så siger den, nu har jeg i det her område, hvor den første revne kommer, svækket min stivhed i pladen. Og det i sådan en statisk ubestemt konstruktion gør jo så, at kræfterne de fordeler sig anderledes. Så alt, hvad der så sker derefter, det vil være helt anderledes end det, vi ser nu. Og derfor så sådan noget som størrelsen af revnerne, de kan variere i forhold til det billede, vi ser nu. Det kan både gå op, men de kan også gå ned. Og hvorhenne de optræder, det vil også kunne se helt anderledes ud. Men det er en mere nøjagtig beregning. Og især kommer det til at have en indflydelse på deformationen. Det vil vi se nu her. Så jeg prøver at køre den igen. Den tager lidt længere tid, fordi den altså som sagt skal iterere. Men det burde ikke være noget, vi ikke kan leve med. Og de revner her, vi snakker om, det er kun i analysedelen, altså til at finde selve snitkræfterne. Det har ikke noget at gøre med ULS-eftervisning. Nu bliver der spurgt lidt til det. Så ULS-eftervisning, selvom jeg ikke kører cracked section analysis på mine ULS-kommissioner, der vil selve eftervisningen i ULS, den har jeg ikke vist jer endnu, men det kan vi gøre. Det vil stadigvæk antage, at man kan sige, at du har en trykzone kun i den øverste del af betonpladen. Eller i den ene del af betonpladen, og så har du noget træk ned i armeringen, og så alt derimellem, der er der ingenting.
da den revnede, kan man sige. Så på selve ULS-eftervisning, der vil det ikke have nogen indflydelse, andet end man kan sige på bestemmelse af snitkræfterne. Nu kan vi se, nu voksede den lidt. 4,22. Og jeg ved ikke med jer, men sådan umiddelbart, så tænker jeg, når jeg ser den her plade, det er ikke voldsomt i hvert fald. Men det er der en årsag til. Og det kan vi også lige kigge lidt nærmere på. Fordi jeg ved ikke, om I kan huske, da jeg startede med at lave pladen her, så nævnte jeg, at indstillingerne til pladen, der kan man sætte krybning og svind ind. Og det har vi ikke gjort endnu, så vi har altså ikke medregnet noget som helst. Normalt, eller ofte, så vil I nok opleve, eller have prøvet, at så ser vi lidt bort fra svind, og så sætter vi bare et krybetal på 3. Så det synes jeg, vi skal prøve. Lige se, hvad det har betydning. Og tager det selvfølgelig lige lidt tid at regne igennem. Hov, går lige herind. Men jeg håber, at det går. Og det var altså 4, jeg kan ikke huske det, er det 1 eller 2, den sagde, der var deformationen lige før. Der bliver spurgt, om man kan bruge det her program 2D Play til at regne terrændæk, altså hvor man har jorden som understøtter. Det kan du ikke helt. Der skal du over i 3D Structure, hvis du vil gøre det. Altså, fordi typisk så har du et isoleringslag, og der har vi altså nogle funktioner i 3D Structure, hvor du kan medtage stivheden i din isoleringslag under dit terrændæk også. Så der vil jeg anbefale at bruge 3D Structure i stedet. Nå, nu kan vi se, at deformationen den steg voldsomt meget. Nu er vi helt op på 12. Og nu har vi også et krybetal på 3. Og der kan vi jo prøve at så se, når den her antagelse, den er faktisk meget god med krybetal på 3, det kan vi se, når vi nu medtager svind, fordi vi har nogle funktioner herovre til at regne krybetalet ud nøjagtigt i stedet for. Her skal vi fortælle, hvornår vi starter med at belaste, og hvis vi antager det efter de her 28 modenhedsdøgn, så skriver vi 28 her. Relativ fugtighed på 50, det gælder for indendørs konstruktioner. De her to, det finder den selv, det behøver I ikke at tænke så meget over, det er noget med det eksponerede omkreds eller overflade af dækket på en strimmel på 1 meter, og tværsnitsareal også er en strimmel set på 1 meter. I kan læse om, der er henvisninger her til norm, hvordan man regner det her. Hvis vi begynder at belaste det også inden det er hærdet af, så er der også noget her, man kan bruge til at tage højde for det. Og ellers så vælger vi cementtypen. Er det slow, normal eller rapid? Og er det, hvor lang er levetiden så på den forventede levetid på betonen, hvis vi sætter den til 50 år? Så får vi altså et krybetal her på 2,34, så trykker jeg OK, og så sætter den selv det ind af 2,35. Og det samme kan jeg så gøre med svind også. Samme parametre jeg giver, OK til det, så får jeg en værdi for svind. Og lad os lige prøve det. Nu havde vi 12,4 før som deformation, så kan vi se, hvad den bliver nu. Det der er, når man lige gør det her, det er krybning, det skal den nok tage med, bare du definerer et krybetal, det så vi lige før, men svind, den kræver altså lige en ekstra load case herinde. I kan kalde den, navngive den, hvad det, som hvad I vil. Det er bare vigtigt, at man vælger den her, der hedder plus shrinkage, trykker OK, og så lige siger, at den vil vi godt have med i SLS-tilfældet her. Og så kan vi lige starte den en gang til. Så ser det sådan her ud. Det var her. 11,7, og vi havde 12,4 før. Så antagelsen med krybetal på 3, den er jo ikke helt ved siden af. Når vi nu har vi prøvet at regne krybetallet selv, men så skal vi selvfølgelig også medtage svind. Godt. Vi går herind igen. Og kigger på udnyttelsen, kunne vi tage. Sådan der. Se,
Man kan se detaljerede beregninger, når man er på udnyttelse her for hovedarmeringen. Så kan vi vælge Detail Results, tryk på pladen, og det er ligesom bare for at indikere, at det er den her plade, jeg vil se resultater fra. Og så kan I vælge et fuldstændig vilkårligt punkt på pladen, så kan I se detaljeret beregning for lige præcis det punkt. Og herinde der kan I se alt, hvad der er input givet til den her beregning. Hvad er der for noget armering, er der lagt i? Hvad er det for nogle snitkræfter, den har fundet lige i punktet her, til at lave kan man sige, eftervisningen ud fra. Vi kan se tøjning- og spændingsdiagrammer og NM-diagrammer, og den tjekker også både max- og minimumarmering, og det kører bare herudad. Hvis der er information, man mener ikke er relevant, så kan man heroppe i display gå ind og slukke for shell buckling eksempelvis, hvis nu jeg ikke vil have den med. Så slukker man bare for det, så bliver det hele lidt kortere. Og alt det her er selvfølgelig noget, man kan overføre til sin, hvad hedder det, til sin dokumentation herover. Yes. Jeg kan se, at tiden den løber også lidt for mig. Nu kommer vi til den her forskydningsarmering også. Så den kan vi prøve at kigge på. Vi kan starte med at køre beregningen uden forskydningsarmering, så kan vi se, at den holder ikke. Og nu har jeg herover et resultat også, der hedder Shell Reinforcement. Og vi kan se udnyttelsen. Den er lidt for hårdt udnyttet herude, hvor den bliver rød. Ellers så er der område her, hvor det er helt fint. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan igen køre en autodesign for at få programmet til at vise os, hvor er det hensigtsmæssigt at lægge noget forskydningsarmering i. Nu vælger jeg Y-stål og kotangens theta til 1. Og så tager vi auto. Igen, vi kan gå ind her og sætte nogle parametre. Vi kan sige Y-stål igen, og så kan jeg sige, du må vælge mellem de her forskellige diameter som forskydningsarmering. Jeg vil måske ikke have dem alt for store her, så jeg slukker for dem her. Så kan man vælge at så sige, at det skal være ensformigt, altså det skal være den samme diameter, alle de lokale områder, den ligger i. Man kan også slå den fra, og så vil man se, at nogle områder, der ligger der måske 6, og nogle områder ligger der 8, og andre ligger der 12. Det er alt afhængigt af, hvad den finder nødvendigt. Og så kan man sige, at i forhold til den afstand, den skal bruge, jamen jeg kan vælge selv at køre med nogle værdier, jeg bare selv skriver ind, så siger i x-retningen, der skal de ligge per et eller andet, og i y-retningen per noget andet. Eller jeg kan vælge at sige, at du skal følge det grundnet, jeg har lagt i til af min hovedarmering, altså i underside eller i overside. Det her nede, det er så en øvelse i at forsøge at spare på lidt armering. Den her indstilling herovre, den giver det mindste antal felter, altså rektangler. Men den herovre, den giver det mindste område, og det vil så sige, så vil den lave et område, hvor den godt kunne smide noget i, der ser sådan der ud. Så er der et andet område herovre, hvor den smider på en anden måde. Altså, og så bliver det jo lidt mere kryptisk. Det ser lidt, der er lidt flere felter at forholde sig til, der skal målsættes og så videre. Og en anden måde, den ser sådan her ud, hvor den simpelthen kører ind fuldstændig som behovet er. Nu tager vi den her for nemhedens skyld. Trykker design, og så vil vi kunne se, hvis vi lige kigger på. Slukker vi lige for hovedarmeringen her, så det ikke forvirrer. Og så kan vi se, at der er nogle områder her, hvor den så har lagt forskydningsarmeringen i, fordi det var der, den fandt det nødvendigt. Og det kan vi jo så gå herind og se på vores udnyttelse. Nu har vi en maksimal udnyttelse på, det er lidt svært at se måske, 93%. Det kan vi også se her. Jeg skriver 93 der. Og vi kan gå ind i Detail Results, så er et område herovre med forskydningsarmering, så kan vi se, hvordan den, altså selve beregningen af det. Og jeg tror, hvis jeg går, fordi den laver sådan set begge, hvis jeg går lidt tættere på kanten her, så kan vi nok se, at den også viser noget med rød. Er det kommet der? Fordi den laver faktisk både checket uden forskydningsarmering til at starte på, så konstaterer den her, at det var ikke nok. Og så laver den bagefter et tjek, hvor den har lagt forskydningsarmering i, og så siger nu er det så ok. Så har vi gennemlogning. Den ligger her. Og vi den der. Kigger på den her. Og så siger vi lige, vi kan starte med, når vi snakker gennemlogning, bare tjek, kan vi
Kan vi nøjes? Nu bliver der spurgt til, hvordan forskydningsarmeringen ser ud, og det er egentlig helt op til jer at fastlægge det. Det, som den regner med, det er, at der er en dyvel eller et eller andet, der står lodret i de punkter. Til at få den igen. I de punkter her, kan I se, der er simpelthen markeret, hvor de er henne med prikker. Så siger her står der et eller andet. Det kunne være en eller anden krog, man hægter på. Nu valgte jeg, at det skulle passe med hovedarmeringens CC-afstand. Så det er jo nærliggende at vælge noget, man ligesom kan måske hægte på, inden der bliver støbt, sådan at der kommer en dyv eller en art, så er der en eller anden krog på, eller hvad ved jeg. Men der er egentlig ikke sat nogen begrænsninger i, at de skal være udformet på en eller anden måde. Vi siger bare her, at i de her områder, der ligger der på 150 noget 10'er og lodret, som hjælper til at optage forskydningen. Og så hvordan I designer det er egentlig op til jer. Men gennemlokning, hvis vi lige kigger på den, jeg kan starte med her og køre beregningen, bare for at se, holder det, som det er. Og det gør det så. Det er selvfølgelig lidt uheldigt, fordi så kan jeg ikke lægge armering i. Men vi øger bare lige lasten lige om lidt, så kan vi prøve at kigge på det. Og igen, vi kan tage detailed results og gå ind og se selve beregningen, hvor den tjekker det her felt her uden yderligere armering, og det er så OK i scenariet her. I øvrigt, inden vi lige øger lasten, så vil jeg lige regne den i brand også. Det kan vi lige prøve. Og for at regne brand, så skal man ligesom med svind gå ind og lave et tilfælde. Igen, navngivningen er ligegyldig. Vi kan kalde det, hvad vi vil. Men jeg skal vælge den, der hedder plus fire. Og så skal jeg sådan set gå ind i mine brudkombinationer her, og så sige, jeg vil godt have brand med en faktor 1. Og det vil jeg også i den her. Undskyld, jeg laver selvfølgelig en anden. Jeg skal ikke have den med i brud. Vi fjerner den igen. Vi skal selvfølgelig lave en, der hedder brand. Og det er en UA jo. Det er jo det, der er forskellen. Egenlast og nyttelast og brand her. Og det er måske 20% af nyttelasten, der skal regnes med her. Og brand, den skal bare have en faktor 1 på. Den skal bare være der. Der skal ikke oprettes laster nødvendigvis. Det kunne jeg godt gøre herinde i mit tilfælde, men det er der egentlig bare, fordi så ved programmet, at det er et accidental tilfælde, som jeg definerede det til med UA, men det er altså et brandtilfælde. Det er bare sådan en programteknisk ting, og så kan man jo køre sin design igen. Og nu bliver det så med de 120 minutters brand, som der var defineret i indstillingerne, som jeg viste jer tidligere. Er det noget andet, så skal man selvfølgelig eller ændre det, inden man designer det. Så kan vi lige gå herind. Sådan der, nu holder den så ikke, men fred være med det. Vi kan lige prøve at tage en udnyttelse her. Eller hvad hedder det, en beregning, se beregningen en gang. Der er også brand fra begge sider i det her scenarie. Vi kan se her, det er brand fra begge sider. Jeg kan vælge her, hvor det er brand, jeg vil se. Men det er også, nu var vi på maksimum, og det er ligesom den, der har den værste udnyttelse. Så den åbnede automatisk min dokumentation i brand. Men ellers så skal man lige herovre for oven og vælge brandtilfældet. Men den er udsat for begge sider. Vi kan se her, hvordan temperaturen den er inde i tværsnittet. Og vi kan se den reducerede zone i den her resttværsnitsmetoden, tror jeg. Eller blander jeg det sammen med træ? Nå, det er lige meget. Det er i hvert fald det, den gør. Den reducerer det effektive betontværsnit her. Og det kan man ligesom følge ned igennem beregningen. Det gælder i øvrigt også til forskydning. Jeg også lave et check, og vi kan se, nu holder den heller ikke længere. Det var ikke den. Det var der. Den holder fint. Den holder fint. Og så kan vi se herinde, der skulle vi også gerne kunne se den i brandtilfælde. 1% er udnyttet, men det var ikke meget.
men eftervisningen er her også, og vælger også for forskydningsarmeringen i brand, og det vil den også være for gennemlokning. Prøver igen en gang. Sådan der. Og tager den der. Sådan der. Og brand 36%. Så det er ikke så slemt for de andre. Det var hovedarmeringen, der var slemt, men det er også den, der er udsat. Nu skulle vi lige prøve den sidste ting, inden jeg slutter webinaret. Det er lige at øge lasten, så vi kan få lov at smide noget gennemlokningsarmering i. Så jeg går lige herind og tager min nyttelast her. Så siger vi, at vi hæver den bare lige fra 3 til 5. Og så kører vi den bare lige på ny. Til jer, der er vant til at arbejde med 3D structure, skal I være opmærksom på det her med svind og ja, i særdeleshed svind, men også krybning. Når I regner det med, så og det problem, det har vi ikke på samme måde her i 2D plate, fordi det er lidt mere simpelt. Men fordi det er et 3D program, og du også påvirker alt andet, når det er i 3D structure, så vil pladen trække sig sammen, når du tager svind med, og det betyder altså, at du kan få nogle ret voldsomme reaktioner, vandrette reaktioner, hvis du ikke sørger for, at der er rullelejer i dine understøtninger, altså i dine fastholdelser til væggene. Det kan du selvfølgelig ikke have hele vejen rundt, så der må man tænke over sit system, således at man tillader en bevægelse i pladen, fordi ellers så bliver den bare fixeret i et eller andet, og så får I svært ved at få tingene til at holde. Nu kan vi se, den ene her, den holder ikke, og den blinker rød, den er 117% udnyttet, så vi skal have gjort noget. Og igen, vi kan manuelt designe det, vi kan også auto-designe det. Herinde, der kan I sætte sådan noget, så beta-værdien, står den til calculate automatically, så sætter den altså til 1, så der skal I altså lige være opmærksom på, at I kunne gå ind og ændre det her. I kan bruge de her hjælpeknapper her til at bestemme den. I kan også bare skrive en værdi, tager vi bare en her. Og I skal sætte den D her, og det er effektiv, og der kan I også bede den om at regne automatisk her. Og ellers er det at gå ind og så vælge søjlen her, tage nogle parametre, så er der nogle typer af gennemlokningsarmering, man kan vælge imellem. Og det er ligesom dem, der er. Så hvis I vil gøre det anderledes, så er det ikke her i programmet. Så må I gøre det på en anden måde. Der er lidt forskellige typer at vælge imellem her. Vi kan fx prøve den her. Nu tager vi bare de indstillinger, der er. Trykker OK og trykker på design, og så blev den grøn. Vi kan også se, at den har ilagt noget armering her. Og vi kan tage igen detailed results, og så se, hvordan det så ser ud her. Og så skal jeg lige prøve at se, om ikke jeg havde et eksempel på en dokumentation, jeg lige kunne vise jer. Fordi vi har jo et dokumentationsmodul. Hvor var det nu, jeg lagde den? Den er her. og dokumentationsmodulet, det ligger heroppe i venstre side. Man kan gå ind og lave sine egne skabeloner med sit eget firmalogo, sidehoved, sidetal, forside, indholdsfortegnelse osv. Gik det godt nok i stå nu, eller hvad? Det tror jeg sgu, det gjorde. Vi tager PDF'en her, jeg har lavet. Og når man ligesom har en dokumentation, man er tilfreds med, så kan man jo gemme den som en skabelon, så man kan indhente den eller indlæse den igen næste gang. Men her er det bare et eksempel på den her plade med en forside, en indholdsfortegnelse, information om projektet, som der ikke er givet. Og så er det jo bare, nu er det bare noget, som jeg har sat op, som jeg lige synes, det skulle være. Man kan jo gøre det på helt den måde, man har lyst til. Her er der lidt om geometrien fra forskellige sider. Lidt ind data om, hvad det er, der er blevet modelleret.
forskellige søjler, der er valgt og så videre. Så kommer vi til nogle materialer og til nogle laster, som er sat på. Igen, det er lidt op til en selv, om man vælger at bruge tabeller eller grafiske vinduer eller en kombination, som der er gjort her. Det kan man for næsten det hele vælge at gøre, som man, eller gøre, som man har lyst til. Der var mesh-indstillingerne, et ligevægtscheck var der også, og deformationsberegning, og så videre ned igennem reaktioner. Nu er det her fra 3D-udgaven, så der kommer reaktionerne hernede i bunden, men princippet er sådan set det samme. Her lidt omkring de hvad hedder det, snitkræfter, momenter og så videre. Og så kommer der til sidst noget udnyttelse. Så det er bare et eksempel på, hvordan en dokumentation den kan bygges op med det her dokumentationsmodul. Man skal investere lidt tid til det i starten, når man er helt ny, fordi der ikke er færdige skabeloner, eller det er der, men det er ikke nogen, vi anbefaler at bruge, fordi de er ikke skræddersyet til sådan, som vi nu gerne vil have det til at se ud her i Danmark. Så der anbefaler vi, at I laver jeres egne. Det er selvfølgelig noget, vi kan guide jer igennem til, hvordan I gør. Så tag endelig bare fat på os. Ja, nu fik den åbnet det her dokumentationsvindue. Der kan vi se, at den er helt tom fra starten af. Men der er her noget template, så kan man altså indlæse dem, man nu engang har gemt hertil. Nu blev klokken 11, så det var egentlig alt, jeg ville fortælle i dagens webinar. Jeg beklager, at jeg nåede at svare på alle spørgsmålene, men jeg skal prøve at vende tilbage til jer på det efterfølgende. Jeg håber, I fik noget ud af det. Tak fordi I så med, og som sagt, skriv til mig, hvis I vil have den her trial, og ikke har fået den endnu. Så skal jeg nok få sendt den til jer. Og hvis I er interesseret i at høre nærmere om det ene eller andet program, så tag endelig bare fat på mig. Tak for i dag, og vi ses en anden gang. Hej igen.